Hallo så folkens, nu skal I se løjer. Jeg vil starte en hardcore sæson 4. I seedet har jeg brugt Rufflecopter. Det står nede i beskrivelsen, så I behøver ikke spørge om det. Hvad for texture pack jeg bruger, det er default. Men lad os få bygget det her terræn. Kom, kør. Fordi og grunden til, at jeg gør det, laver en ny hardcore-sæson, det er fordi, at dels har I spurgt meget om det, men dels er det faktisk også gået godt med at lave hardcore-sæsonerne på mine livestreams. Så det fortsætter vi med, og jeg er spawnet i en jungle. Det er fandme det lækkert. Med en lille sø, ud til havet. Vi skal lige have et overblik her. Nej, det skal vi ikke nu. Vi skal faktisk først lige... her sådan noget træ, og så skal vi have fundet nogle får, for vi skal lave en seng, fordi det er det, der går bedst. Huha. Nå. Der har vi noget træ, det her. I dag, der sad jeg sammen med Mr. Fosing, og vi ringede så rundt til nogle folk på vores Skypes. Og det var skide hyggeligt. Og også lidt sjovt, og lidt mærkeligt nogle gange, men hovedsageligt hyggeligt. Fordi han har jo også en subscribe, hvor hans subscribers kan ringe til ham, ligesom jeg har. Og så besluttede vi os begge to for at hive nogen ind fra hans og nogen ind fra min, og så havde vi hyggesnakket lidt og sådan noget. Hvis I ikke allerede er subscribet på Mr. Fosings kanal, så synes jeg, I skulle tage og gøre det, fordi det er der, vi lægger den video ud. For det bliver nemlig optaget, så klipper han det sammen til noget videohalløj, og det kommer også ud på hans kanal. Hans kanal skulle være til at kunne finde på min kanal forside. Bum. Okay, nu har vi vist... Der er dyr dernede. Der er en kylling, ser det ud til lige nu. Jeg elsker de her nye planks. Men jeg vil så sige... Kære Notch og Jeb. Hvis I ser med på den her video. Hvilket jeg seriøst tvivler på, at I gør. Men hvis nu I skulle gøre det ved et tilfælde... at I var kommet til at snuble ind over en dansk idiots Minecraft-kanal her, så skal I lige vide, at farmand, han er utilfreds. Utilfreds med hvad, Brian, dog? Eller, utilfreds med hvad, brev. Jeg kan ikke finde noget at snakke svensk, det er også lige meget. Jamen, der er en kat, der er bare slot. Nice, nå, jamen, den stikker nok af nu. Se på gang. Men ja, det jeg er utilfreds med, det er, at den der nye opdatering 1.2.5, den kommer allerede nu. Vi har kraftedeme lige fået 1.2.4. Kan vi ikke lige beholde den lidt? Altså, også fordi de opdateringer, der er i den nye opdatering, det der bliver opdateret, det er sådan noget med, at kattene bliver mere sky og mindre tålmodige og sådan nogle ting. Det er sådan lidt, kunne det ikke vente til et andet tidspunkt? Just saying. Altså, ej, så står der stille, ninja kylling, mand, hvad sker der? Ja, altså, det kan også godt være, det bare mig. Oh, nice, der er kul. Sweet, vi skal derned. Vi skal lige have lavet os en ordentlig stil, eller trappe hedder det, vi snakker ordentligt. Ja, okay, undskyld. Men vi livestreamede jo en hel weekend her i den her forgangne weekend. Og det var skide hyggeligt. Det gik over al forventning. Der var sindssygt mange mennesker inde at se med. De 2-3 gange jeg livestreamede, der var der sådan, det ved jeg ikke. Den ene gang, der var der over 200 mennesker inde. Jeg var sådan helt, what? Seriøst det her, eller hvad sker der? Altså, sover jeg? Fordi det var mega fedt. Og folk, de var rigtig søde. Der var god stil generelt overalt på chatten. Folk var gode til at hjælpe hinanden med at finde ud af ting og sådan noget. Der var mange, der stiller spørgsmål, som jeg har fået mange gange før. Og så var der rigtig mange, der var gode til at sidde og så lige svare på de spørgsmål der. Og det synes jeg jo personligt er rigtig sødt, at der er nogen, der gider overhovedet. Så der er ikke så meget andet at sige, end at jeg er rigtig, rigtig glad for jeres opbakning under den her weekends marathon af en livestream, hvor... Ja, hvor vi var mange, der livestreamede, og så der er frygt for at glemme nogen, vil jeg ikke til at begynde at nævne navn. men vi var rigtig mange, der var med i det her projekt, og det gik skide godt, og vi har fået nogle gode idéer
til, hvordan vi skal gøre det en anden gang, og hvordan livestreams generelt skal udføres. Hvad virker, hvad virker ikke, og så videre. Det er også en af de ting, som som Mr. Forsing er, vi snakkede med vores subscribers på YouTube, eller på, som vi havde på Skype, og sådan noget, det vi snakkede med dem om. Og vi fik rigtig god feedback, og det var mega fedt. Nej, man går nu lige væk. Tak. Der var den. Nice. Så det er jo dejligt. Men så der på livestreams, der har jeg så spillet en del hardcore. Det gik sgu godt. Det er faktisk gået forbavsende godt. Det gik faktisk så godt, at jeg nåede at få samlet mig en enkelt diamant ind. Og det plejer jeg ikke at nå på min almindelige let's plays. Før min computer den crasher eller et eller andet lort. Så det var sgu lidt, det var lidt en stor oplevelse, eller hvad skal man sige. Det var i hvert fald fedt, at det lykkedes, og folk var også meget imponeret. Eller måske var de bare søde ved mig egentlig. Jeg tror måske faktisk, at det var fordi de bare var søde ved mig. Who knows. Men ja, det var altid så. Åh, nice. Der er også en jungle der, og det er et mega fedt sted, vi spawnede her. Rufflecopter er altså et fedt seed, folkens. Det skal I bare lige vide. Det er da genialt, det her. Altså, jeg tænkte, vi skulle næsten bygge vores hus ud i vandet herude. Lad os lige se en gang. Jeg vil gerne lige finde nogle får. Måske jeg skulle have lavet et svært egentlig. God, det er jo en kæmpe jungle biome. Okay, vi skal på opdagelse her. Oh god. Jeg må lige undskylde rumlen fra helvedes dyb, der lige kom der. Det er fordi, jeg har lige smidt Marie i seng efter en god og solid aftensmad. Så der er lyde af enhver art i min hals og i min mave og i mit system generelt. Og det er for meget info. Who knows? Who cares? Who gives a fuck anyway? Nej, ved du hvad, vi har en jungle, så skal vi kraftedme med at have et hus op i et træ. Op i et træ, Brian. Snak ordentligt. Kom så. Oh god, jeg hader trætools. Altså sådan, virkelig hader dem. Eller trætools, som man vel egentlig siger her i Skive. Træ. Væk med den. Og væk med den. Så, nu er de borte. For aldrig at blive fundet igen. Lad os lige komme op af. Kom nu. Det er så nice med de her jungletræer, at de er så tykke. Fordi så kan man... Åh, fuck, der ødelagde jeg det ved mig selv. Under normale omstændigheder, så ville man jo bare kunne lave sig sådan en lille trappe der, men det tror jeg faktisk, jeg kommer til at smadre træet. Ja. Men vi har også nået toppen, og så det er fint. Så vi skynder os på lige samle det her sammen. Når natten falder på, så kan det være, at jeg stopper optagelsen, fordi som det er lige nu, så har jeg jo ikke... Oh god. Så har jeg faktisk ikke fået samlet en skid. Nej, jeg lader den skulle køre, fordi det er hardcore. Det spændende er jo, hvad der sker, når mørket falder på. Men så længe vi ikke har fundet nogle får, så kommer vi nok til at have nogle problemer. Mine hardcores, de stopper sjældent godt, når jeg ikke finder får forholdsvis hurtigt. Forholdsvis hurtigt. Lad os lige se en gang. Jeg havde det der med svævende trætoppe og sådan noget, så jeg skal have fjernet det hele. Det er sådan en lille tvangstank, jeg har. Sådan der, det er fint. Men ja, jeg føler, at igennem de her livestreams, der føler jeg, at jeg er kommet til at lære jer, mine subscribers, en smule bedre at kende. Og jeg kan jo se, at mine subscribers, altså tallet, det stiger jo helt sindssygt lige for tiden. Det er jo ikke, altså det er jo en måned siden, jeg ramte 3.000 subscribers, nu er jeg allerede næsten op på 4.000. Jeg forstår ikke,
Altså, og det ved jeg godt, jeg har sagt mange gange, men det er virkelig, fordi det kommer bag på mig, at folk så godt kan lide det, jeg laver. Jeg tager det selvfølgelig, hvad hedder det, jeg tager det selvfølgelig som en kæmpe kompliment, og er dybt beæret, og ved slet ikke, hvad jeg skal stille op, altså, fordi jeg tænker, hold da kæft, at der er så mange folk, der støtter mig i det, jeg laver. Det er fandme flot, det er fandme glad for. Og det er jer hver enkelt, jeg er rigtig, rigtig glad for det. Også derfor har jeg besluttet mig for, at når, skråstreg hvis, jeg rammer 4.000 subscribers, så vil jeg lave et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det skulle være, fordi jeg vil jo gerne give jer alle sammen en 1.000 kroner seddel, fordi I er awesome. Men det har jeg bare ikke penge til, for det ville blive 4 millioner kroner, jeg skulle af med. Og det er sgu nok lige over kanten. Men jeg skal nok finde på et eller andet. Ja, jeg kan ikke engang komme med et, måske vil det blive bla bla bla, eller sådan noget, for jeg har virkelig ingen anelse lige nu, fordi jeg er stadigvæk helt overvældet over, hvor stærkt det er gået. Oh god, så fik jeg 30.000 igen. For helvede, gå væk. Ja, og jeg ved godt, der har været meget stille på min YouTube-kanal i noget tid nu, og det er jeg altså rigtig ked af. Men nu har vi haft rigtig travlt med de her livestreams og sådan noget. Hey, hey, hey. Vi skal sgu på opdagelse, det er vi nødt til. Så vi skal lige have noget night vision på, så vi kan se, hvad der foregår. Det hjælper selvfølgelig en del, kan man sige. Sådan der. Sådan der. Og så sætter vi lige over heroppe også, fordi jeg tror sgu lige, det ville være smart at få lavet noget af det her gyldrylle. Nej. Og så nogle fakler, så jeg kan sætte nogle fucking fakler. Og noget jeg tænkte på, mine videoer, når I ser dem, ser I dem så hovedsageligt for at se mig fail, eller ser I dem hovedsageligt for at høre mig bande, eller jeg har spurgt før, hvad der gør, at folk ser med på min kanal, og jeg har fået mange forskellige svar. Tit så får jeg den sådan ind i retning af, jamen det er fordi du er awesome, og sådan lidt, jamen, altså tusind tak fordi du synes det til at starte med, men hvad er det jeg gør, som du synes er awesome? Jamen det ved jeg ikke rigtigt. Og sådan lidt, jeg kunne faktisk godt tænke mig at vide det, for jeg vil gerne vide, hvad jeg gør rigtigt og hvad jeg gør forkert. Så hvis I har noget konstruktiv kritik til mig, eller noget ros, der går på noget specifikt, så vil jeg også rigtig gerne høre det. Vi skal altså have fundet nogle får for helvede der. Det kommer til at være alt for mange monster lige om lidt. Det er noget lort det her. Det er et skråplan. Det går galt. Jeg kan mærke det. Det er ikke godt det her. Halløjs og kylling. Tak skal du have. Tak skal du have. Au. Hey, hey. Tak. Sig mig gang. Så bare. Crazy hidden chicken. Fedt. Jeg ved godt, at Nana for eksempel, hun bliver garanteret skidesur på mig, når hun ser, at jeg slår lige her dyr ihjel. Ej, hun er vist ikke så øm over for kyllingerne. Men jeg ved, hvis jeg gav mig til at slå katten ihjel herinde, så ville hun blive helt vild. Siger hun, stop it, you. Okay, så tager vi her. Ja, så springer vi i luften. Jeg smadrer hinanden. Jeg ser, at jeg giver en fuck. Jeg er ligeglad. Du kommer alligevel ikke op derfra. Du kommer ikke op derfra. Oh god. Det går så galt det her. Jeg kan bare mærke, at det kommer til at gå galt det her. Og jeg var lige nødt til at snuppe det her sugarcane, så det var helt bestemt med vilje. Og du går bare væk, din lorte edderkop. Tak. Det er som om, at de er altså blevet lidt nemmere at slå ihjel monsteren eller sådan noget. Nej. Jeg skal bare ikke begynde at snakke om, at noget som helst er blevet nemmere, for så går det bare galt. Kan vi se, hvor tæt på det var der? For satan da. Skynd os ind i junglen igen. Tarzan, han stikker af. Hop!
Nej, okay. Det er så altså rart nok med de lianer her. De lige sørger for, at man ikke falder så hårdt. Der står selvfølgelig også en creeper der, det er klart. For helvede da. Jamen, jeg vil jo bare gerne have noget uld. Altså, man kunne jo selvfølgelig bare nakke edderkopper ind, nok indtil man får nok string, så man bare kan tage ned. Eller, så man bare kan crafte sådan nogle uldblokke. Men det virker også bare... Det tager bare lang tid. Det gider jeg ikke. Og så er der stor risiko for, at dør. Hey. Derovre, der er birchwood. Der plejer at være får i nærheden og sådan noget der. Og derovre, der er der en snow biome. Kan vi ikke lige få noget dag snart for helvede? Og hvis jeg overlever den nat her, så er jeg faktisk ret stolt. Fordi jeg plejer, jeg plejer som sagt ikke at gøre det så godt i hardcore. Især ikke, når jeg ikke har, når jeg ikke har uld til at lave en seng. For når jeg bare kan få lavet mig en seng, så går det forholdsvis stærkt med at få overstået natten jo. Det her, det er lidt nervepirrende, må jeg sige. Jeg sidder helt ude på kanten og står. For satan. Nu sniger vi os lige over. Ikke sige noget til creeperne, om vi kommer. Så. Creeper, fuck. Gå væk. Hvorfor? Nu det kunne være fedt at spille her. Left 4 Dead 2. Hun bare skyder dem. Okay. Okay. Tanker lige op her en gang, så vi kan sprinte. Ja, så kommer den. Let's do this. Nej. Åh nej. Der er bare creeper alle steder lige nu. Og jeg er kommet så langt væk fra der, hvor jeg spawnede, og det var så fedt et område. Fuck, hvor nederen. Jeg vil bare have nogle får for fanden. Gå nu væk med jer. Begge to. Du holder dig bare væk, din røv. Ja, også dig. Du går din vej. Tak. Fuck, man, jeg får stress på det her. Åh nej, jeg er så god. Ja, okay, selvfølgelig er der bare lige sådan en edderkoppefamilie på 4 milliarder deroppe. Ja, det er da klart. Giv mig nu noget string. Oh god. Oh god. Tak. Endelig en, der hører efter. Skal jeg have nogle får? Don't mess with Brian. Jeg er fandme ret imponeret over, at jeg ikke er død endnu. Når man tænker på, hvor mange monster jeg har mødt. Nå ja, folken, så skal I øvrigt lige sige tillykke til mig. Eller... prøv lige at skrive godt gået, Brian, for jeg er nemlig begyndt at træne for at tabe mig. Og det kan jeg varmt anbefale til alle jer, der har lidt for mange kilo på sidebenene. Så kan jeg varmt anbefale jer, at I begynder at træne og smide nogle kilo. Fordi det, man får sgu en fed fornemmelse i kroppen. Altså ikke en fed, men altså. Okay, you and me, son of a bitch. Skal jeg kraftedme vise dig, hvem det er, og også to, der er Knogle John, og hvem der er sej. Men ja, jeg kan varmt anbefale det, fordi man får en rigtig lækker følelse i kroppen af, at man faktisk gør noget for at smide det, fordi det er jo pisse usundt at være fed, ikke? Så, ja, I vidste nok ikke, at jeg var fed, men det er jeg. Det er derfor, jeg plejer at sige, ham den fede, eller ham den tykke, eller Brian dit fede svin. Og det er okay, når jeg siger det. Jeg gider ikke at høre på andre, siger det. Det er så... Okay, ja. Dig. Der var et får. Hvor der er et får, er der gerne flere. Så skal vi fandme. Og så skal vi se, om vi kan finde tilbage til den der mega flotte strand. Ej, så stopper showet. Hej får. Sådan der, så skal vi tilbage. God.
Sådan, mand. Den aflivede gris, det der. Nej. Gå væk, skelet. Yes, vi skal den her vej. Det bliver spændende, om vi kan nå det. Godt hop, Brian. Ja, og I skal ikke begynde at snakke om det der fucking parkour-map. Jeg hader det. Men jeg kunne ligesom fornemme på det hele, at det var noget, som I synes var sjovt. Så må ikke vi skal finde et eller andet andet sådan custom map, som skal prøves af. Jeg tænkte, hvis I er så vilde med det, som I tilsyneladende var, så, så kan jeg da godt prøve igen. Jeg garanterer ingenting. Og de her træer, dem lader jeg bare hænge og svæve, fordi jeg har ikke tænkt mig at komme tilbage her til alligevel. Men det er fordi, jeg vil lige have noget af det her mørke træ til at lave mørke planker med. Harps. Så nu må vi se, om ikke vi kan finde... ja, vi tager også lige noget af det her birketræ, fordi der er lysplanker jo. Det kan vi også godt lide. Det er dejligt, da. Ja, det er godt, du har i. Det er begyndt at gå at sige. Også over for folk, som ikke har noget som helst med YouTube eller... Det var kraftedeme med en kort sæson. Nå, jamen Brian from Denmark signing off. Fuck det her fucking...